til en ny video. I dag har jeg tænkt mig at optage lidt inde på en faction server, som mig og mine venner er inde på. Vi bliver nogle gange rated, men den hedder Nations. Og nej, jeg hacker ikke. Det er mine sko, der har autospeed og death drive. Og ja, det er som sagt en faction server. Og hvis I ikke har prøvet nogensinde spil på en faction server, så vil jeg klart anbefale Nations, hvis I mangler en, eller hvis I ikke har spillet på en før og I gerne vil, så vil jeg klart anbefale Nations. Og jeg kan skrive IP'en i beskrivelsen af videoen. Men som sagt, det her det er en helt almindelig faction server, hvor vi er blevet sindssygt gode. I kan selv se, og det her også, og så er det herhen. Og hvis der er nogen, der spørger, om vi skal koordinater, så siger jeg nej. For koordinater er dumt at vise, hvis man gerne vil holde sin faction hemmelig. Eller hvis man gerne i det hele taget vil beholde sin faction. Fordi der er mange, der snyder herinde, og der er mange, der bruger hack, og der er mange, der tager og totalt dope, så det er sgu ikke lige lægge ind. Ja, og der er mange, der er totalt dumme og bare, som sagt, bruger hack og snyder hele tiden. De bare prøver det der. Nogle gange bruger jeg hack for sjov, men jeg raider ikke rigtig med hack. Kun nogle gange, hvis mine venner siger, at vi skal. Og det er kun, hvis jeg er under pres, at jeg har tænkt mig at raid med hack. Ellers så raider jeg aldrig rigtig med hack. Det er ikke noget, jeg ligefrem gør med vilje. I skal bare vide, at jeg kan kun optage 10 minutter, så videoerne bliver ikke så lange. Men jeg bliver alligevel en lille smule. Der kommer til at være en sådan OK video på en uge, hvor jeg kun kan optage i 10 minutter gang, fordi jeg bruger noget, der hedder Bandicam. Det er heroppe i toppen, der står det vist, tror jeg, hvis ikke de har lavet op Bandicam, men det står vist for et slags, der står bandicam.com, det er det, man skal gå ind på, så kan du downloade free Bandicam, så kan du optage i 10 minutter. Jeg synes selv, at det er rimelig dagligt. Jeg synes selv, det er rimelig dejligt, at man bare kan optage det hele taget, også selvom du kan optage i 10 minutter, men det skulle det hele være, og det koster ikke nogen penge. Så på den måde optager jeg videoer her for tiden, og jeg skal bare sige til, hvis I har nogle gode idéer til en anden hjemmeside, hvor det også er sådan gratis, eller hvis det bare koster sådan noget som 20 eller 40, så skal jeg overveje det. Og I synes, det er godt at optage med, så skal jeg helt klart overveje det. Så overvejer jeg helt klart det. Ja, men som sagt, det er en faction server, og herinde der er det sådan noget som base, raid, ting, for sjov skyld. Noget det retning. For at have det nogenlunde sjovt. Og herinde der er sponge. Jeg har altså et kit på, men jeg har ikke købt noget kit. Hvis der er nogen, der står lord i chatten, I kan ikke længere købe lord, det her for nylig, at det lige er blevet skiftet. Min ven har noget lige at købe det, så. Men jeg tror, I kan få det kit, hvor man får lidt for godt ammo. Jeg har så lidt for shit ammo, det vil sige, at jeg får 2 sæt af det. Men jeg har ikke noget kit, så jeg har bare fået 2 sæt af det, fordi jeg var heldig. Og se, der er lord for eksempel. Det er ikke lige så godt som lidt for godt ammo. Men det er sådan OK. Det er lord, det koster 500. Dengang det var her, der ville jeg anbefale at købe det, dengang det var her, men nu synes jeg sådan, det er fint nok, men det er ikke fra min yndlings. Men som sagt, det her faction server, jeg vil bare lige vise rundt. Der er ikke en særlig stor base, og hvis I vil have hjælp, så spørg nogle af staffene, og hvis I vil spørge om noget herinde, for eksempel nogle som commands, hvis du skal claim eller sådan noget, så kan I enten spørge nogen, der spiller herinde, eller så kan I skrive noget i chatten. Nogle gange så besvarer jeg spørgsmålene, nogle gange har jeg lidt svært ved at besvare spørgsmålene, fordi jeg også går i skole for det meste. Her
ja, jeg optager for det meste over i klubben, eller skolen, eller sådan noget. Og bare lige så I ved det, jeg er dansker, hvis nu er jeg ikke så godt kan lide, at ja, hvis nu, bare glem det der, jeg sagde, men bare lige så I ved det, jeg er dansker, og I får ikke min alder at vide endnu, højst sandsynligt, fordi at jeg vil gerne lige holde den hemmelig, for at sådan, hvis nu der er nogle haters, der hader folk, der optager, hvis de for eksempel er 12-11 eller sådan noget, så havde de åbenbart fået det optaget. Der er nogle haters, der gør, og derfor skal I bare vide, hvis I hater på mig, så er jeg helt ligeglad. Jeg tager det som, men man får først haters, når der er nogen, der kan lide en teknisk set nogle gange. Men mindre du bare er sindssygt dårlig. Jeg er ikke helt sikker på, om jeg er så god, men ja, som sagt, jeg synes, at I skal prøve den her server, fordi jeg synes, den er rigtig god. Jeg tænker ikke, hvor lang tid vi har optaget, fordi jeg er ikke helt hundet på det. Ja. Jeg kommer nogle gange til sådan, hvis I hører et ur om bag nogle gange i mine videoer, så er det bare fordi, at jeg tager tid på den måde. Det er meget lettere end bare lige at kigge. Ja, det er stort set det, jeg vil sige for den her video. Men jeg synes seriøst, prøv at gå herind. Hvis der er nogen, der rater jer, og det hedder, jeg kan lige skrive i chatten. Det hedder Titans, altså sådan her, stort T, I, lille T, og lille A, og lille N, og stort S, så er det vores klan. Og I skal bare vide, hvis I irriterer os, og rater os, så er der et par, vi kan snakke med, fordi vi er alle med nogen, eller vi har gjort den, så vi ikke kan slå nogen, og det er rigtig, rigtig praktisk, fordi de er sindssygt gode. Vi rater bare ikke så meget med dem, det er mest, hvis vi er i kamp, og hvis de er i kamp mod jer, så jeg vil råde jer til at holde jer væk, fordi men jeg vil råde til at holde jer væk for de allerbedste, fordi vi er blevet så lad være med at rate de allerbedste, men dem der I ved, at I ikke vil rate jer, fordi vi ratede en klan, hvor ejeren var med inde på, og det gik ikke helt så godt. Men nu hvor jeg ikke har et ur ved siden af, så skal jeg lige tjekke. Jeg kan lige nå at vise spawn, og så er det vel det. I får ikke koordinater, som sagt. Det udgiver jeg ikke. Og hvis I vil, så kan I måske også se nogle videoer, hvis min ven i Squally FP, han oplever noget. Han har sådan noget med 54 subs, og så han optager ikke så meget, så det kan være, at han ikke gør det. Men hvis han gør, så vil jeg helt klart anbefale at se den. Han er mest PvP-typen, så hey, der er også en WAP PvP. Bare skriv WAP PvP op på søjlen, man spawner på. Der er der ikke PvP, men nede der er PvP. Man må ikke være team dernede. Alle kan slå hinanden, også selvom de er allierede, så de ikke kan slå hinanden i det her, så alle kan slå hinanden. Nu er jeg på det min anden chest. Ja, men så vil jeg bare sige, lige om lidt, så siger jeg Stig, eller som nogen siger, giv gode råd til, hvordan jeg skal afslutte min video. Men husk, hvis I giver råd, som jeg ikke kan lide, så kan det godt være, at jeg ikke tager dem. Men hvis I giver gode råd, som er flinke og gode, så ja. Like eller subscribe, hvis I godt kunne lide min kanal. Hvis I ikke kunne, så bare hate på mig, eller hvad end I vil. Og dislike mine videoer, jeg er ligeglad. Bare jeg hygger mig med at lave videoer. Men ja, så vil jeg bare sige, men nu gør jeg lige hurtigt. Undskyld, fake. Så vil jeg bare sige, se jer.